Hej, jeg er Kasper, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise et helt nyt rengøringsprodukt fra Danske Sanime. Nu vil jeg vise dig det helt nye Stain Remover koncept fra Sanime. Konceptet består af to typer redskaber. Stain Remover Flex, som er udviklet til rengøring af toiletkummen, og Stain Remover XL til rengøring i brusenichen. Begge er produceret af 80% genanvendte kvalitetsmaterialer. Til redskaberne findes der to typer rengøringspads. Eco Scrub, som er beregnet til en daglig all-round rengøring. De rengør langt hurtigere og bedre end børsten. De sikrer høj hygiejne og et flot rengørt toilet. Eco Scrub pads kan vaskes og genbruges. Det er en prisbillig og miljørigtig løsning. All Scrub er beregnet til at fjerne kalk og rustpletter og et supplement, når det er nødvendigt. Stain Remover Flex er udviklet til at rengøre toiletkummen og specielt udviklet til det professionelle rengøringspersonale. Selve rengøringshovedet er udformet med bløde kanter, så man sikrer, at man rengør overalt i kummen. I midten af hovedet er der velcro, så man nemt kan udskifte de genanvendelige rengøringspads. En smart detalje er holderen, som kan påsættes rengøringsvognen, så brugeren altid har børsten lige ved hånden. Den har et låg, så man nemt rengør den, og en beholder til løse pads. Det er så smart ting. Det andet redskab, Stain Remover XL, har de samme fordele og fungerer helt på samme måde. Størrelsen er en del større, da den er beregnet til fliserne i brusenichen, men også andre områder som håndvaske og badekar. Produktet er ergonomisk udformet og sikrer en behagelig arbejdsstilling og kan enten hænge på en spand eller i brusenichen, så den altid er klar til brug. Begge redskaber giver brugerne flere fordele. De bløde kanter sikrer, at man kommer rundt i alle hjørner. Designet sikrer perfekt kontrol og en god arbejdsstilling, hvor man også undgår eventuelt håndskade. Og så har man to typer rengøringspads, som er effektive, selv uden brug af kemikalier. Det er dansk innovation, når det er bedst. Gennemtænkt, funktionelt, og derfor kan jeg klart anbefale det nye Stain Remover koncept.